Perspektivering af Herman Bang roman Tine. Herman Bang slog igennem i perioden Det moderne gennembrud, og romanen Tine, vi skal fremlægge om, er også skrevet i Det moderne gennembrud. Til trods for dette foregår romanens handling i den nationalromantiske periode, og i følgende fremlæggelse vil vi prøve at lave en perspektivering af Bangs eget gennembrudsjeg til hans nationalromantiske roman. Forord. I romanens forord fortæller Herman Bang om hans 3 erindringer, der i hans egen selvforståelse har præget hans liv og skrivestil. Herman Bangs barndom på Als har været paradisisk, men den hører op med et hårdt hug i forbindelse med krigen, og familien må bosættes i Horsens, hvor den stille og rolige hverdag brat bliver udskiftet med alarmsignaler, angst og forvirrede mennesker. Han fortæller i hans forord på side 11 om denne skæbnesvangre hændelse, som var hændt ham. På gården der trampede trinner mange hastige fødder og signaler af angstfulde horn. Hvad er det dog, mor, skreg vi. Det er de danske, som flygter, sagde mor med sin frysende stemme, og vi græd højt op, mens de altiske piger jamrede som 2 hunde, og vi hørte bestandigt folk, der løb på gaden, og tropperne, der ilte, og hornene fjern og hornene nær, gennem stormen. Jeg tror, at dette ene billede af flugt og hast og skændsel har været nok til at gennemtrænge hele mit liv. Jeg føler endnu des minutters angst i min pen, når jeg skal skildre sammenstyrtningens tilintetgørelse. Død, ruin. Allerede i min allerførste produktion har indtrykket været stærkt nok til at skabe en skildring, som står. Og siden har samme indtryk forklædt sig gang efter gang i billeder af ruin, indtil den dag, hvor det helt tog magten, og det helt vilde udformes i denne bog. Side 11. Det er den sidste erindring af de 3. Han siger også, at denne oplevelse har påvirket hans skrivestil, som er mere realistisk, og en fortælling, som ikke er bygget op omkring alt det gode, men noget, der fortæller den barske virkelighed, hvilket ikke kun karakteriserer Herman Bangs skrivestil, men også Herman Bang som menneske fra det moderne gennembrud, hvor man i modsætning til f.eks. nationalromantikken ikke lagde skjul for det virkelige liv. Han skriver for eksempel på side 126, og blod tørrer på min trappe, sagde hun, og begyndte at vandre igen. Det var borgerne, der var fuld af gammelt blod, som ambulancesoldaterne havde stillet op på huset og trappen. Det er igen det her med, at han ikke er bange for at være virkelighedstro. Han behøver ikke at polere alting og undgå den barske virkelighed, for at folk blev såret og at folk blev dræbt. Der er 2 tendenser af realisme. Den ene er psykologisk realisme, og den anden er kritisk realisme. Psykologisk realisme er en uddybende skildring af samtiden, der er bygget på iagttagelser, en psykologisk indsigt og en viden om samfundet. Hvis der optræder kritik af personer eller samfundsforhold, bliver det gerne formuleret direkte. Man kan derfor sige, at Herman Bang havde en meget psykologisk realisme, fordi det han skriver om er bygget op om iagttagelser. Det er i den forstand, at samtidige begivenheder, f.eks. krigen, personnavne og lokaliteter, f.eks. Horsens og Als, er historisk korrekte. Jeg føler endnu des minutters angst i min pen, når jeg skal skildre sammenstyrtningen til tilintetgørelsen, død og ruin. Side 11. Tilbage til første citat. Her kan man også se, at han spejler sig lidt i sig selv i Tine. Han bruger sine egne oplevelser til at gøre bogen mere realistisk. Han skildrer den sammenstyrtning og tilintetgørelse, der var, hvor han har en viden om det samfund, han koncentrerer sig om, da han skriver om en periode, han selv har været til stede i. Tine er en historisk roman i den forstand, at den samtlige begivenheder, f.eks. krigen, personnavne og lokaliteter, f.eks. Horsens og Als, er historisk korrekte. Det er dog kun hovedpersonerne, som er fiktive. I forhold til idealisternes og hermed også nationalromantiskerne billede af Danmark, som er et prægtigt og idyllisk nation, går Herman Bang imod og trodse det idylliske billede af Danmark. Det ville have været et S for nationalromantikerne at skrive om det nationale sammenhold under krigen. Men Bang fokuserer ikke på mangfoldigheden og sammenholdet, som man kan læse på side 14, linje 3-4, skriver han. Både kritik og publikum klagede i stuk over fremstillingens uro og trængselslignende skare personer. Jeg har i denne fortælling søgt at mindske uroen og indskrænke persontallet. Dette er et typisk træk for en realist og en gennembrudsmand.
da han netop her ønsker at give en mere detaljeret miljø- og personskildring. Bang forsøger også at opstille krav til andre forfattere om, at man skal have et indgående bekendtskab til det samfund, man ønsker at skildre. Det ses på side 14, linje 25-29. Husker man ikke, når man nu vil skildre denne skole, hvor i Tine bor, rive dem ud af sit naboskab. Naboernes stemmer trænger ind af dens vindue og gennem den større. Deres liv blander sig med skolens liv. Hvor hans pointe er den samme som den overstående. Bang skriver i en psykologisk realisme, hvori han skildrer samtiden ud fra iagttagelser, psykologisk indsigt og viden om det samfund, han befinder sig i. Nationalromantikerne ville modsat Bang have fokus på, hvad der gør en dansk og samler mangfoldigheden. Hvad der udad tabes, skal indad vindes. Der er fokus på de danske værdier, og det forekommer oftest en frodig beskrivelse af landet og befolkningen. Et helt andet emne, han let og elegant får presset ind mellem linjerne, er hans egen seksualitet, der skildres i Tine. I det han selv var homoseksuel, hvilket var imod normerne i samfundet, blev han nødt til at holde sit begær tilbage. På samme måde som Tine holdt sit begær tilbage, fordi hun forelskede en gift mand, og det ville være forkert og imod normerne i samfundet at være sammen med en gift mand. Så de har stået i samme situation. For Tine ender det galt, da hende og skovridderen har været sammen, og hvis der var kommet frem, at Herman Bang var homoseksuel, ville det måske være endt på samme måde. Tine og skovridderen. Det er meget relevant for romanen, at Tines forhold til skovridderen udvikler sig sammen med krigen. Bang har altså brugt krigen som baggrund for den ulykkelige kærlighedshistorie, og hele forholdet mellem Tine og Berg har mange symbolske betydninger i forhold til krigens udvikling og ikke så heldige afslutning. Man kan altid sige, at krigens ødelæggelser afspejles i øboernes hverdag. Lige fra begyndelsen af Bangs roman er det tydeligt, at Tine vil mere end blot være venner med skovridderen. Men da Tine samtidig er tætte veninder med fru Berg, virker det ikke til, at forholdet nogensinde kan blive til noget mere end blot venner. Men ligesom resten af romanen er Tines kærlighedsliv præget af dyb ironi på forfatterens side. Selvom Bang ikke forholder sig synderligt kritisk til Tines figur, lægger han ikke låg på, hvordan forholdet mellem hr. Berg og den unge pige i virkeligheden er. Ej heller skjuler han, hvordan danskerne naivt tror, de vinder krigen, mens virkeligheden er en helt anden. Havde Herman Bang nu været fra den nationalromantiske periode, ville han have forskønnet dette billede af danskerne, der taber. Måske ville han endda have løjet og påstået, at danskerne faktisk vandt. Og ville i samarbejde med andre forfattere have opretholdt en falsk virkelighed, en illusion. Men det er netop hans skrivestil, der virkelig viser ham som gennembrudets mand. Det, at han ikke lægger skjul på, hvor mange menneskeliv, der gik tabt i krigen. At danskerne tabte, og så endelig til, hvor problematisk hans to fiktive hovedpersoners forhold egentlig er. Bang finder sin kritiske og lettere ironiske side frem, når han beskriver danskernes naivitet og deres tro på, at Gud i sidste ende ville kunne redde dem fra krigen. På side 63, linje 21-33 er der et eksempel på et af disse lettere ironiske steder i bogen, hvor danskernes barnlige tillid til Gud bliver beskrevet. Mange kraftige mand, læste han igen, vil lægge sin ben her i den fremmede jord. Mangt et ømt moderhjerte vil få det budskab, der er tungest af alle. Men det må være vor trøst, at ulykken vil ramme vor fjende hårdere, og at langt flere tårer vil fremkaldes i hans hjem end i vort. Gid tilliden ikke må blive gjort til skamme, gid modet må blive lønnet, og gid ved det næste budskab må lyde sejr. Jeg håber, vi håber det alle, men afgørelsen ligger i Guds hånd. Provsten holdt inde og lagde avisen ned på bord på sit knæ, mens kapellanen sagde med vildt opspinede øjne: Ja, Gud vil våge over sit Danmark. Fra overstående citat kan man trække en parallel til billedet Dannebrog faldt ned fra himlen af Christian August Lorentzen, der netop beskriver episoden, hvor Dannebrog blev sat ned fra himlen, og danskerne uventet vinder et slag. Billedet beskriver temmelig godt den sindsstemning, der hersker på den lille ø i Herman Bangs roman, og hvordan de her nationalmyter er med til at skabe et fællesskab, en tro på, at det hele nok skal gå. Men hvis Herman Bang selv havde været fra den nationalromantiske periode, ville han ikke have brugt troen på Gud igen, ville redde dem som et ironisk, lidt morsomt indslag, men snarere som baggrund for, at danskerne nok ville vinde, og så er undladt at beskrive nederlaget.
Billedet påpeger naiviteten fra den nationalromantiske mennesker, der var, at den overbevisning af religionen førte dem til sejr. De troede på, at Dannebrog var sendt fra Gud. En anden var sendt fra Gud. En anden ting, Herman Bang er god til at få læserne til at tænke lidt over, er forholdet mellem Tine og skovridderen. Og hvordan to sider af den sag. Selvom Tine rigtig nok elsker skovridderen, og selv tror, hun har et kærlighedsforhold til ham, får Herman Bang deres forhold fremstillet som en form for tilfredsstillelse for skovhuggeren og en tvang for Tine. For eksempel på side 151. Foran lurerne bag forældrenes ryg tog han hende og dækkede hende med kys. Han tog Tine. Det formuleres som om, at det ikke er en fælles handling, han og Tine begår sammen, men en form for tvang. Dette kan også ses længere nede på samme side, der Bang beskriver. Og midt mellem ruinerne af sit hjem, under sit hustrus billede, tilfredsstillede Berg sit pinefulde nagende begær. Side 151, linje 17-19. Her formår Bang at fremstille hr. Berg som en voldtægtsmand, hvilket også passer til den måde, Tine mellem linjerne bliver sammenlignet med Als. Den her smukke, uskyldige ø, der blev hærget af krigen. Men om sammenligningen er helt fair kan diskuteres. Voldtægt kan det vel næppe kaldes, når Tine selv så inderligt ønsker ham. Om det er en magtkamp mellem kønnene er også diskutabel. For en kamp er det vel kun, hvis begge parter kæmper. Men Tine har blændet af kærlighed ladet hr. Berg overtage kontrollen over hende. Her viser Bang sig igen som en gennembrudsmand, da han overhovedet ikke lægger skjul på, at Tine er det 3. juli forhold mellem hende og herr og fru Berg. Det er meget tydeligt, at Berg kun bruger Tine til at få tilfredsstille sin egen behov, og at der som sådan ikke ligger mere i det for ham. Tine bliver fremstillet som et offer for skovridderens lyst flere steder, også på side 162, linje 30-31. Ord fandt han ikke, men kun kærtegn, mens hun lå som frysen i hans arm, uden liv. Men selvom Bang forholder sig kritisk over for de andre figurer i hans roman, er Tine slet ikke lige så kritiseret. Ligesom det står langt tydeligere hos nogle af hans bipersoner, at de er fra den nationalromantiske periode. Disse bipersoner er meget positivt stemt over for krigen, og er overbevist om, at Danmark ville blive den vindende instans i den anden slesvigske krig, der varede fra den 1. februar til den 20. juli 1864. Dette kan for eksempel ses på side 60. Her går det lystigt for sig i stuen, og soldaterne gejler hinanden op til krig. Ja, lad dem komme. Lad dem komme. Vi tager imod dem. De råbte alle med skinnende øjne, og på en gang sang de, en tapre landsoldat med høje larmende røster. Efter soldaterne har tabt krigen, vender de tilbage til byen, stadig i højt humør. I stedet for at fokusere på danskernes store nederlag, synger de muntre sange om, hvor fantastisk modige de har været. Dette er igen et symbol på nationalromantikken. De fokuserer på det gode, det der pynter og undlader det mindre heldige fakt, at de faktisk taber, som man også kan se i det nedstående citat. Nu skal vi nok atter med preusserne slås, han skal ikke finde os bange. Vi har dog vist, vi tør byde ham trods, skønt vi være få mod så mange, men hellere en kamp med et åbent visir end rænker i løn end en kamp på papir. Lidt torden og lynød gør himlen så klart, den tågede luft kun på kræfterne tager. Kommer tid, kommer råd, har vi ofte sagt. Nej, kun krigeren stået, knækker tyskernes magt. Vi vil slås med hurra på vor konge, vor land. Side 120. Igen kan der trækkes paralleller fra Tines person til krigen. Bang forhindrer Tines naive trang til kærlighed med folkets naive tilgang til krig. Som tidligere nævnt følges Tines historie og krigens gang ad. Dette fortsætter til der, hvor Tine begår selvmord, fordi den døende skovridder ikke længere husker hende. Men den døende slog blot øjnene op og så på hende som en tomme væg. Marie, Marie, kaldte han svagt. Marie, tag Herluf for hånden. Han græder, han græder. En time sad hun. Hun ventede, han skulle nævne hendes navn. Blot en forbandelse, der åbenbarede hendes skændsel. Men han huskede hende ikke mere. Så kan jeg ikke nå mere.